Kyokushinkai Karate blev grundlagt af Sosai Masutatsu Oyama og er repræsenteret i Danmark ved Dansk Karate Union. Formålet med Dansk Karate Union er at udbrede og udvikle Kyokushinkai Karate efter Sosai Masutatsu Oyamas ånd. Gennem træning af krop og sjæl udvikler vi stærke børn, unge og voksne med værdier som ydmyghed, respekt og ansvarlighed. I Danmark er Dansk Karate Union den landsdækkende og samlende organisation for Kyokushinkai Karate. Vi arbejder for vækst og udvikling af karaten i Danmark, og vi har en vision. Vi vil igennem professionelt arbejde for bredden udvikle eliten. Kihon, det er det grundlæggende ved karate. Det er det, der gør, at man både kan sin kata og man kan kæmpe ordentligt. Uden Kihon vil det være meget sværere. Kihon, det er spark, og det er slag, og det er parader. Det, jeg synes er sjovest ved Kihon, det er nok sparkene, men det er meget forskelligt fra person til person. Kata, det er noget, man aldrig kan blive for gammel til at træne. Jeg kan godt lide, at hver bevægelse har en betydning, og at alle kataer har en historie, der ligger bag. Kumite-kampen, og kamp handler om mod og styrke, om at bryde grænser, om at turde give sig hen. Under kampen glemmer man sig selv, og det handler kun om at overvinde sin modstander. Karate betyder styrke og fokusering. Selvfølgelig træner vi vores krop. Og ja, det kan godt være meget hårdt, men samtidig super motiverende. Udover selve træningsdelen af karate selvfølgelig, så er de omgivelser, man træner i, og de mennesker, man træner sammen med, det gør bare så stor en forskel, fordi vi er jo så forskellige alle sammen, og vi har hver vores baggrund. Vi er store og små, og børn og ældre, men alligevel så har vi den her ene ting, som vi alle er fælles om, og det er selvfølgelig karaten. Så når vi har den gi på, vi har, så tænker vi bare karate, og det er det eneste. Udover de daglige discipliner i klubberne, så afholder organisationen også nogle fælles arrangementer, såsom vinterlejr, sommerlejr, sort- og brugmaderlejr og børne- og juniorlejr. Og de her arrangementer, det er jo tilbud til bredden. Og når vi arbejder så intensivt mod bredden, så skaber det også helt af sig selv eliten. Og den elite, vi har, det har vist sig med store resultater i vores juniorlandshold og i vores voksenlandshold, hvor vi har adskillige europamestre. Dansk Karate Union har en lang historie og er den ældste hovedorganisation for Kyokushin i Danmark. Vi er en demokratisk organisation, hvor alle klubber har direkte indflydelse.